Line Havsted, venstre bak. I dag vil jeg gerne lære jer et trick om, hvordan jeg stjæler bolde. Og det er noget, jeg bruger meget til, når folk de kommer ind og dribler foran mig. Og det vigtige er, at når man skal tage en afdribling, så skal man have fat i, altså når bolden kommer opad. Fordi så er det nemmere at slå væk. Det der skal ske, det er, når Mia hun kommer imod mig, så dribler hun. Skal vi prøve? Og så går jeg frem. Og når hun vil drible over, så skal jeg have min hånd ind under og få den. Og det er helt klart nemmest, når bolden den kommer opad, end hvis den er på vej ned, fordi så slår man den tit bare ud. Når Mia hun kommer imod mig, så er det vigtigt for mig, at jeg først har skråstillingen, og så tager bolden, når den kommer opad. Så hvis vi prøver, at Mia hun kommer imod og dribler, og så tager jeg bolden der. Og der fik jeg ikke helt fat ind under, fordi det er jo bedst, hvis jeg ikke får fat i hendes hånd, men faktisk bare får timet det, så jeg kan stjæle den og løbe videre op selv. Score mål. Se, der kan man løbe op og score kontra selv. Så det er mega fedt, og det er en nem måde at få en bolderobing på. Det her det er en af de ting, jeg har øvet rigtig meget som ungdomsspiller, og i mine seniorår har brugt rigtig meget. Det er en let måde at få nogle bolderobringer og få nogle lette kontramål på. Så gå hjem og øv det.